Slutter. Ej, det vil jeg jo ikke. Slutter. Vi skal filme det op til dig. Filme i dag, mand. Så. Do some crazy shit. No, the window. Hallo, Der var en gang, hvor jeg sagde til mine venner, og jeg vil være lærer. De begyndte bare at grine helt vildt. Og jeg spurgte, hvorfor fanden griner I, mand? Det er ikke sjovt. Så sagde jeg, jo, det er fandme sjovt. Men hvorfor er det så sjovt? Fordi du er en af de frækkeste venner, vi har. Du er en af de vildeste venner, vi har. Men jeg er så småt ved at lære de ting, som jeg ikke kunne dengang. Det går lorlu i nu at længe du. Da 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 ba Slowmotion. Kalaallit Nunaanni nibidersuuti rutmeqanngittiu takteqingittini tastaamato qittarpukisia sorlu attavakkus taakisинни uffaamassakku nutsinnu allaqitiriatsiik arsalerniku sorlu pau imalunni makku breakdance taalu makku pa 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 pau Tavana! Pow! Som daman nalunginna qalaruumna arlaan nun tinni taa matu qarsiissuun kaluorpunga tusaamasaarissuungussalluu kisiannimi nalunginnaartussatut eqqarsaatinisarpaa kisianni qarsaatiina usarpakkiinuit misingissusaan. All right, let's get ready to rumble.
qallunaajorusinaangalаарpun kalaalioruspallaangikkaluarlunga kisia inungorsamuangikkalaalilnunga akuerinnarsinnaara imaakuerererpaa kisia siunissami qallunaangoorusum Så avakua adadamma uyaminnattaarparparpassivi uguayakua håndboldsimon ayakua sorlu anarsamu tukka taamaana medaljer meget verdens bedste medalje. Norsarmi taataqpittaanerpaatut isingaaqatassamila massakku issusaa asaninneraa sorlaamma siunnersuisarneri tamakkuulupillumi uatassa sunulunni aperisinnaaffiнгикку taa akissua I dag er det jo min fødselsdag, hvor jeg fylder 19 år. Der er kager og alt muligt. Vi holder traditionelt grønlandsk kaffe, hvor folk kommer og siger tillykke, giver gaver og drikker lidt kaffe og smager lidt på kager og alt muligt. Selvfølgelig. Hallo. Det her, det er jo mit 19 år, og det er jo det sidste år i mit teenage-liv. De sidste år som forældrenes søn. Det er jo i år, jeg skal rejse væk fra mine forældre og starte mit eget liv. Bye bye. Man kan ikke gå på gymnasiet her i byen, så man bliver nødt til at rejse fra sine forældre. Så kan man sige, flyve ud af reden. I sidste år så startede jeg ellers på gymnasium i Asiat, lidt længere sydfor. Dengang, der holdt jeg kun 1 måned, fordi lige før jeg skulle på gymnasium, der afhang alt af min mor. Hun lavede mad, vaskede mit tøj, vækkede mig op om morgenen og alt muligt. Men dengang, da jeg startede i gymnasiet, der kunne jeg ikke stå op om morgenen. Jeg kunne ikke finde ud af at lave mad. Jeg kunne ikke passe skolen, fordi hun ikke vækkede mig. Jeg var så ensom og savnede familien så meget, at jeg var nødt til at komme hjem. Jeg prøvede at flyve ud af reden fra mor, men faldt igen. Jeg bliver bare nødt til at blive voksen. Og tænke som en voksen for at klare det, som jeg nu skal klare i de 10 år. De næste 10 år for at blive lærer. Datterin. Respekterer Maks. sagde. Imma quliniukiuqalaama eminam tusarnaartalerpaaruppert taa ilaarsinikuuttalerpaa taalliartorpunga tauqartarnikuuma anaanannu
siunissam ruppertartunngorusuppunga siunissami miussassuunga siunissami tiiliussuu. Takorluugai kysymirakka. Jum. Ikkikkullumiussuu. Tani filmimaka. Kommet. Siis minun etussua. Kinana renas. Nick det du også. Soppu. Ja pisipalo takku täysiydessä kanna pisussuu takkusti so takkuisi. Hallo. Sudita. Oh. Oh. Bye bye. Ei, begyndt. qallunaatu pikaanninngorusuppunga siunissariнгиккумит siunissaraara atuarnunnuilaaqutaassаангами pikkaattunngorusuppunga Kører bare derudad. Jeg kan ikke bare forstå, hvorfor er der streg der. Den sætter streg, hvis der er noget galt med sætningen. Ja, Det er sådan en jeg kan ikke bare... I gamle dage var der mange ting, de ikke havde, for eksempel. Eller i gamle dage manglede de mange ting. Det er en anden måde at skrive det der på. I gamle dage... Jeg har lige glemt det. I gamle dage var der mange ting, de ikke havde. Sådan. Hej. Hej, okay. Så kom jeg er lidt til det. Mä saaramme osa mukana pet. Sunjärpet. Sunjärpet. Danmarksdemokratiet, der inuusuttuaqqap kaartaarikka nuulerisututiнгусаассуа ансиюереера nuulerisut kaartaarikka kisimiutaqqiva Eller okay, der selv der skulle der mig. Der var virkelig interessant der København imod. Indre qallunaasdiilingnuma Kalaallit Nunaanni. Der tingusaangikkuma nuulerisutut tingusaassanngikkaluarma nuulerisutut qiingiilissamsa Nærmest. qanorluunniuga nuulerisungorniarpunsa Adada unet assut piautarputit. Asanninne suitassusert visitaaqarnerlu piaat. Adada lit nukittuutit qamuna siitaatiullu. Misiisaqartarsimuutit artornartunik. Ataqqeqaakkillu aornartorsuutigisumusisit artornarsimaqisut qaangersimaakki.
аммаллами перарпо ассамила qamuna соорлу арлаани аёртуми писимууни амилунни аёртуми пиоқ соорлу ма спаатсигуннери тамаасутериттаартуаннартами имминуарфигисиннааллуни nei тассавауниппу стақами катторсартинникуу паасивара анинуussall уннассуутфигу иматтуарпа синиффигуиссуит qamani ineqartusi тақами инеқартуар кэн ууллаарфиннааннэрсугу таақум соорнеа аумаасуми сумиппа таматтеқақиффиусассуи нумми пеқарпо марлу аппа виерсоқ аппа ума илингиса кэн соорнеа асингиттуниерласаорнилуммила ксерниуа тагуникунгисаарнарпара имертутас амаартто ксерни ассут пеққиссимисарпу таамаалиортарсимаами сиутаами аттартулераалуарпаами кинамма акиттоқарфиги акитторпассаарни киспеқалерфигиваана хатаат ингасарпассу амин ятуингам маттуссинна Hey. Hello. соорлу массаккуллуунни морниартарфеқаниллерусунгилаи соорлу амаартоқаанги соорлу викентини амаартовартиллугу атассами баари сааганиссиннаангии таскисиингерллаллу I believe I can fly. I believe I can touch the skies. I believe I can soar. Da jeg var lille, der fulgte jeg efter min far, hvor han gik. Når han skulle ud og fiske, når han skulle noget, så var jeg næsten altid sammen med ham. Kasi mga nating puno daan. Kasi nagyak kasi kasi kahapon niyak sa sumong nila. Damonelius. Det var så også der var med. Hvad? Da jeg var 13, 14, 15 år, hvor jeg begyndte at tænke på, at jeg ville blive lærer. Efter den drøm var kommet til mig, så fortalte jeg det til min far, hvor han svarede, at da han var barn, gik på skole, så havde han også det samme drøm om at blive lærer. Der var mere dårligt, der var jo noget ret sagt for det selv.
efter det, han havde fortalt mig, så var det som om noget gav mig styrke. Det fik mig til at føle, at jeg var bare nødt til at blive lærer. Hey. Der var nogle bitte stykke erfaringer. Høj. Den er Endnu bedre. Jeg tror nok, at det ville have en stor mening for min far at se mig blive lærer. Jeg tror, det ville være stort for ham, hvis han kunne opleve det. Sinnettoo tassama atuarluga taalliarnikuua Paul McCartney unnaamsiksifu taalliarnikuusaa tungaanginerullu taava eqqarsalerpunga siunissama pisussasoorlu nerartareersimallunga tassami assiingittu illut assiingit piidillu taamangmi taakisinnat tassami sinnattoraakka taa allapakka atuarnerma linnaannaarluga аллаттуипаллаппуга наами пингиннаани аллаттаарпун унақалипаагеорлу таққарсимаа мисингиссутиккамалиллуна титартаасарпунга арлаанни титартааллаа таа соорлунуанни иллиораангамаа қернерту таққарлугуиммаа лунни тугуйортутаарту тамаккани исингит эққарсаатинни исингисақалиссуунга сунаамерусуннерлугу канериттарпиа эққарсаатинга таа амерукку оқилеруйуссуассуу тааммаасис ангеэққаакка қиманникуппу мақа марлуатаасинну на асукки окилlu ааллаққааммут иллоқаалуарпунга таатаккунни таа анаананнануунникуунга уссаккуанаананниппу нунник тассами атаатаккуннииннуккама атаатаккунниингиннарпунга қимамматта таанаанаккуннунуккама qanittуминоққиккалуарпунга таатаккунну анаананнунооққиппунга арторналаарпу пааттассан паасерпиарсинаангилара сумиккусуннерлуга наасунаасуааннарпуангиллиарторлутит тауангусоорлу инуяамма таамааппунгат наасутуаллиарторпунгут наасаамма тоқусарпут аммаинуи тоқусиннааллути
tawa taakkuassingitsilarakkanaasa inulla. Inornera pissutiнгarigu nulianilu avissaaga qimangainnikuuppun Atillaqasaaruuqtuk tissa ilaqssu nuliata oqarfingsimagaamiuk imigassaq uungllungi taakkuannaasinnaavatimassuk атсим таккуарлану нааnerukku писиннаават кися аппаа писсо Kimme, qanu tukayamasanuniarama. Sutinniarparigangaana. Attorliki naamalliki maani ilasassaqalaarpu Nipilersuusiorqu. tasnipilersuusiunis asukil Arlaannisorlu arinarsorput takorluugai että inga sinnattorpalaarnera ikiortoriusarpaanganikkim so nipilersuutaa tulluussarluuni nipilersuutiarlaanni suun tamaa taava tassangaanni alloriarnsiullipivara niperilиккаартарпаақану тассами ақорсанерлууфлориусассуу тааллаассуингитта сулаассаллу тааматуусақанаа синналаасиннаттуунга пивиусоқималлугу фантассами синнат фантасиаллангортаа takorluugai sorlu unaatoa piviusoqimallugu sinnatuanaapilluma. Naapillugu, oh yeah, here we go. Yes! White Nigga presents King Mo Jax! Yes! Noipunga, una, tasang, tasangnasomas. Yo, here we go. Take a shot. Take a shot. Take a nut. Melvin listen not to talk on ya. Say that's way. I'm gonna say sanity, my me. Imami. Oh. Lige efter jeg var blevet konfirmeret, hvor den første Jackass DVD den kom, og vi så dem. Og det var vildt seje. Det ville vi også prøve. Så vi startede med at lave alt det der Jackass bare for sjov. Og vi filmede det og alt muligt.
de venner, som var med til at lave Jackass-film, vi blev mere og mere tætte. Vi blev mere og mere bedste venner og alt muligt. Og det fællesskab, vi havde, det var bare super. Hey, God bless you. May God bless you and send you straight to hell. No. God. Freaky shit, huh? Og så til rare. Toppen, mand. Vi har lavet noget crazy shit, men det er helt klart det vildeste, vi har prøvet. Jack. That's a wrap. Saatiin ni kun Danmark mikä sultunga Danmark. Danmark millä kassangaluaruma. Sinne toiqqussangaluarpa. Eqqisimasariussangaluarpa. Jeg vil ikke være grønlænder, fordi jeg kan ikke bare lide Grønland. Jeg vil være dansker. Ja. Toppaa. Real Madrid arsartorsaajarassua kissaqarti pittaasiuni forsvarini. Sisamani lutaani. Ikussappa. Barcelona minganni. Men sistamiin kunni. Barcelona illerserfaa bissutigalu атаатанга Real Madrid-угами таава. Ja. Унаммилиааннарлу тассами. Унаммиллута марллута. Offside. Ja. Offside. Атаатанга тимерсуллаққиссугасиугами таава ерсарнерликкулуартунилунни кисианни акуа нартарпаа усса тимерсорнери таамаат аерсартуартунилу айваасавартаа самуа тааманеққарсааннартарпунга соорлу иваангиттуаагитта окей лутлиани иваимарпун лутлиани сукатаассуу тринерлуарлут ой таата сиуниссаннат ассут илаатиккусуппаккит сиуниссақ уаттут тагусиннаавукку илақутариит аммасут
Asanin normik tunisisun. Imminnulluparaisun. Sinissarlu unatakorlugaa massakkut piaderparpu. Godmorgen. Hvad vil I sige? I siger, at I sagde, at jeg sige. Og det er det, synes jeg så op mig ind, og så kan nok gøre til rammer til. Du sagde, at jeg sige, og så vil godt slå i lunge Hansen. Og så vil godt slå i det nærmeste, du sagde, at jeg synger meget. Så net der ikke går, eller med at slå om, I siger, at I det nærmeste, de synger om især. Når jeg slår i det nærmeste, de synger over Martin. I det nærmeste, de synger over, så slår jeg. Der er tilslænge, som går i sådan nogle her. Sagde, så. I ser med? I ser? Det er sagde, I ser med? På det siger jeg, på det tager bare jeg lærer, hvis jeg ikke ser med. Alt det alternativ, jeg har for at blive her i byen og blive tømrer eller sådan noget, tømrerarbejdsmand eller sådan noget, det vil jeg ikke. Jeg vil hellere blive lærer. Fordi jeg har hjernen, og jeg har kundskaben til det. D'ici sur le rêve ici. T'as réussi à partir chez nous. Qui ont été des réseaux. N'a pas de quoi à passer, qui nous y attendent, qui nous attendent, qui nous Der og bare finde niveauer, så der er en doktor nede, så vi kan dumme så der var en penge så så nu på slet så TV så med det singe. Så der var lidt mange kunne blive klare sing. Omgivet disse på doktor til at lagt sin. Det er jo en stor gave i sig selv, det at være lærer for måske 20 elever i en klasse, hvor jeg er ene lærer dem at sætte 2+2 sammen, så de kan lære det. Og det er de sgu en kæmpe stor gave at give bare lærdommen i sig selv, hvor de lærer en hel masse, som åbner døre, som laver drømme. Hvad ret? Mange bliver op på. Mange betragter, var sammen med os i tredje klasse i det nærmeste 7. grønlandske så bare sit arbejde. Nej, det er sushi der. Det går ikke sushi, og det var sushi. Er ingen sushi? Bye bye. Nu går Kim. Cheers! White nigga present Game Mode Jazz! Go! Go! Det var simpelthen til en stor tid. For det var det, man så. Nu er der på gang. Der var til mig. Der som det er den tid. Det er ikke den tid, som man synger. Om der er kød, som man kommer med der. Okay! Så der er noget at se. Here we go! Yeah! Come on, jazz! Nordgrønlands Gymnasium, jeg kunne selv sende til i mig med i Nordgrønland. Han nødt til at tænke, når der godt lykker, nu lige Nordgrønland, hvis du gør sådan lidt, det er ikke op, dog. Hvis I må det gå, i der rundt, der kan man lære til penge, hvor så du gik, at den er ikke ned. Ligger du ikke, så kan du kunne blive så sømme med. Når du lader dig med, så er det god med. Jeg siger ikke, der er sådan lidt ned. Jeg kommer til at blive sådan af, bud, så er det sådan lidt ned. Sådan lidt der for ned, jeg kommer til at besøge, sådan lidt der for så med. Hvis jeg var nu, bare så var sådan, der er det til at gå, så er det jo med. Jo, hvad var så du gik, der kunne du gik. Jeg kommer til at gøre, at doktor kan nærme, at jeg ikke stod i land.
Nunaanni i det nærmeste Nordgrønlands Gymnasium. Hvis jeg bliver færdig med gymnasiet, så var jeg et skridt tættere på at blive lærer. Gå så, unger! Woo! Rồi, Huyền. Giv mig den nødvendige nu, Grønland. Nu navn til du nok fik selv tit at gå i sagde. Så til august, når jeg starter gymnasiet, så vil jeg opføre mig mere som en voksen. I stedet for en ung og feste og gøre, hvad jeg har lyst til. Det jeg skal nu, det er, at jeg skal uddanne mig, så jeg kan blive færdig som lærer. Så jeg kan følge min drøm. Blive voksen. Takorluugai allanguortuq siunissaan eqqallugu inuuna allamut sallu sinnattuq madillugu qamaror maritara aqumitattuni sinnattut aqutanni taunini nukissa umatini neriuna bigivakka qamaror maritara aqumitattuni sinnattut aqutanni Nonni nagpupunasi taon na to at no kaya tiba so mita. Næste tirsdags Dokumania tager os til Kina. Her inviteres vi indenfor på verdens største kinesiske restaurant. Et sted med plads til 5.000 gæster og med 1.000 medarbejdere, hvoraf 300 er kokke. Det er næste tirsdag 2050. Aftenen her fortsætter med Deadline, der kan fortælle om en ny ghettoplan, nemlig at rive ghettoerne ned. Hør mere i Deadline lige om lidt, og bagefter har vi endnu en dokumentar. Se hvilken lige efter teksterne her.